så er vi altså ankommet til Avnø, og det her det er altså et af de sejeste og smukkeste steder på hele Sjælland at opleve naturliv og dyreliv. Og udover naturen, så byder Avnø faktisk også på en del hemmeligheder, som vi skal snakke om lidt senere. Men allerførst, så skal vi snakke om en helt anden ting. Hvad er det helt specielle ved Avnø, Magnus? Det helt specielle ved Avnø, det er, at der findes 2 arter, som man ikke plejer at se så meget rundt i Danmark. De har blandt andet de spættede sæler, og de har havørn. Vores mission på den her tur er, at vi skal finde en sæl inden for 48 timer. Jeps. I mellemtiden, der kommer vi til at lave mad, vi kommer til at lave bål, og vi kommer til at hygge os. Så vi håber, I vil se med. Der er ved at være godt gang i bålet herovre, og vi har sat ingredienserne frem for dagens første måltid. Det vi skal have, det er burger, cheeseburger som sagt, opsigtet hver, burgerboller, ost, særdeles spændende ketchup, smoky bacon, så skal vi have noget bagekartofler, vi putter ind i noget stagnolpapir, noget smør, det kommer til at blive rigtig godt. Magnus, han er masterchef herovre. Hvad har du gang i, Magnus? Jeg kommer med at lave bøffer. Ordentlig hakdreng, den her. Ordentlig mårdreng. Men det er lidt moodkiller, at det blæser så meget, men drengene er stadigvæk rigtig positive. Snart er det pallenapperne fremme. Skal I se noget, jeg har med? Ja, vloggen vil gerne se det. Ja. Og det er lige snart er sådan en lille bassdreng her. Det er noget fra Daddy Borg. Ja, lad os lige se på det. Ui. Ej, hvor skal vi flytte? Kartoflerne. Det er lidt for meget. Grossen alle sammen. Der er blevet spist. Det er blevet meget mørkt nu, så drengen er hivet pandelamperne frem. Nu har vi lagt os klar. Der er i hvert fald blevet hældt op for noget limoncello. Nu skal vi bare sidde og hygge lidt, tror jeg. I morgen så håber vi selvfølgelig, at vi spotter en sæl. Og jeg tænker ikke, der sker så meget med i aften. Så sov godt. Ej, det er så virkelig nice med den solopgang. Klokken den er 7:30, og jeg kunne altså ikke sove mere. Så jeg vil lige ud og se den der solopgang. Hold op, det er hårdt der. Nå, den er altså virkelig flot. Godmorgen alle sammen. Nu er vi vågnet her på dag 2. Og det er altså den her udsigt, man vågner op til. Wow. Magnus har ligget hele natten og ikke kunne sove, fordi han skulle beskytte hende i bag. Så han altså bare ligger her som en rigtig god vagthund. Men wow, en udsigt, man vågner op til. Nej, den brænder måske lidt på i bunden, men det er sgu fint nok. Det er ikke noget slemt. Der er med brød. Så laver vi måske lige en lille kop kakao. Drengene kommer med baconen nu. Det er så en ægge bacon sandwich. Så du ved noget. Hvad skal vi kalde den her? Nej, den skal ikke hedde baconator. Nu starter vi. Nu bevæger vi os ud mod sælerne. Jeg er personligt over rygsæk. Vi springer ned. Der kører. Hvorfor er der bare hernede? Vi har en idé om, at hernede ude i havet, jeg ved ikke, om man kan se på videoen, men der er et rimelig stort stenrev, og vi tænker, at der godt kunne ligge nogle sæler. Hvad kan du se, Magnus? Jeg kan se et sæl der. Okay, drenge, vi gjorde det. Vi skulle være her i 48 timer, og vi har været her i lige under 12, og nu er vi altså, eller lige under 24, undskyld, og nu er vi altså fundet vores første sæl. Vi håber stadigvæk på, at vi kommer lidt tættere på en, fordi dem der er derude, de er ret langt væk. Hvor er vi vej hen, Magnus? Nu har vi kigget på nogle sæler. Vi har også lige fået lov til lige at kigge på en meget speciel frø, som hun her i området. Aha. Og så, ja, nu er vi på vej til tårnet. Nu skal vi kigge deroppe ved tårnet, fordi der er jo faktisk noget meget rig historie om Avnø. Så det bliver spændende at lære noget mere. Og vi håber, at vi kan se nogle sæler og få tårnet af. Ja.
Avnø Naturcenter plejede at være en gammel flyvestation under 2. verdenskrig. Og derudover har man frem til lukningen i 1993 brugt området til at uddanne flyvevåbnets piloter. Hvad synes du om tårnet? Det er højt. Fra det 12 meter høje udsigtstårn kan man ved hjælp af en kikkert se langt ud over fjorden og nemt spotte de mange sæler, der solbader ude på revet. Grundet sælernes farve forveksles de nemt med sten, og derfor kan man med fordel kigge efter sten, der ligger formet som en banan, da dette er en af sælernes foretrukne hvilepositioner. Lidt lavt til loftet her. Wow! Så har vi jo nord, syd, øst og vest. Det kan være heroppe, der var engang folk, der sad heroppe og kontrollerede flyene og holdt øje med dem. Højst sandsynligt. Der har vi Nokkeskoven her, og Lunden der, og Sæler der, som vi så i kikkerten. Han tabte katten! Hvad siger du, gamle dreng? Skal jeg have en kop kakao? Nu er det blevet tid til, at vi skal tage turens øl. Turens øl. For fremtiden så kommer vi til at drikke en ny øl hver tur, men så kommer vi til at give sådan en lille review på, hvad vi synes om dem. Normalt så vil Mikkel selvfølgelig også være med, men i dag der tager vi den uden Mikkel. Og så kan det være, at Mikkel lige kommer med et besøg hjemme fra uni, ikke? Ja. Aftensmad på i aften. Det står på marineret kalvestek. Hvad har du fået, Magnus? Kakao. Lækkers. Det gør vi på en god gang. Naps, der er 4 der. Jeg kan se noget derude, dreng. Hallo, jeg kan se noget derude, dreng. Hvad kan du se? Jeg kan se steak. Der er aftensmad på dag 2 her. Jeg får lavet nogle kalvesteks, de er færdige. Forhåbentlig kartoflerne lidt bedre end i går, så de bliver lidt så brændt. Vi ser i hvert fald frem til at stikke tungerne i det. Eller gaflerne i det. Eller tænderne i det. Jeg siger godnat. Tak fordi I så med for dag 2. Godnat deroppe. Godnat, dreng. Se nok. Okay, dreng. Klokken er mellem natten. Det er en dude, der står og børster tænder for en shelter. Godmorgen. Vi har fået naboer, så jeg er lidt stille. Drengene sover stadigvæk. Jeg opdaterer senere. Jo, godmorgen officielt her for dag 3. Drengene ligger stadig og sover lidt, men der er mega nice solopgang. Ens hår er ved at blive sådan rigtig ulækkert, men det er okay. Ja, og nu skal der ikke så meget. Vi skal lige rydde lidt op. Drengene vågner forhåbentlig snart, så er det bare ved at være klar til at være hjemme af. Vi har som sagt fået gæster, så vi filmer nok ikke så meget her fra morgen, fordi det handler lige om at respektere hinanden i naturen, og det er ikke sikkert, at de har sagt ja til fest og chubang, så vi tager den lige stille og roligt. Så er vi vågnet her på sidste dag, og prøv lige at se her, hvad jeg har oplevet i nat. Jeg har sgu fået, hvad man ville kalde for myggestik, og det er rigtig rart. Den er jo bare flot ind under hugen på dig, og så er det bare ligget der. Men jeg har slet ikke haft hugen på. Jeg har hugen på nu for mindske the damage, men der er sgu ikke så meget at gøre nu. Nu er jeg allerede blevet fucket. Nu skal vi rydde lidt op, og så inden længe, så tænker jeg, at turen vender hjem af. Det bliver godt at komme hjem og få et rigtigt bad. Ja. Det glæder jeg til. Det bliver mega godt. Det er typisk her på dag 3, så blæser det overhovedet ikke lige så meget. Vandet er helt vindstille. Det er perfekt til at fiske i nu.
Jesper gider ikke hjem, han vil egentlig gerne blive til. Min ven Benjamin skal køre mig hjem. Nu har vi en timelapse til Magnus, der står op. Timelapsen er begyndt, Magnus. 3, 2, 1, nu. Nej. Det er bananen, siger den. Vi har ruttet op herinde nu. Og du har pakket sammen? Det kan jeg love dig for. Meget vindstille i dag i forhold til de 2 andre dage, som I nok også skal køre. Det ikke blæser særlig meget. Det er typisk, når man skal hjem i dag, at det ikke blæser. Under hele turen, så har der været gang i dette bål. Drengene tager hjem nu, derfor er det færdigt, det her bål. Sældrengene. Sælboys. Hvor skal vi hen? Hjem. Så blev det søndag, og nu er vi altså på vej hjem. Det her, det var 48 timer sælsafari, og det lykkedes. Det er vi super glade for. Det gjorde det. Vi har lavet mad, og vi har hygget, og vi har spillet spil, og det har været fucking fedt. Klart anbefales. Ja. Vi siger tak for den gang til Agne. Hej.